Hej, mit navn er Sille. Jeg har sammen med mit team lavet det her spil, der hedder Emmas Dilemma. Spillet det går ud på, at unge mennesker skal igennem nogle forskellige scenarier, der omhandler deling af letpåklædte billeder og nøgenbilleder. Spillet er lavet til, eller rettet mod børn i alderen 13-15 år. Og vi har derfor valgt at gøre spillet meget nemt og let forståeligt. Og selve designet er også meget rent. Vi har netop valgt det her emne at sætte fokus på, fordi at det er meget betydet, når man ser meget til de her unge børn, der går rundt og deler billeder, uden rigtig at forstå konsekvenserne ved det, og hvordan det kan ramme de personer, der bliver, eller der får delt de her billeder. Og igennem vores spil, der får de her unge mennesker også en masse fakta omkring, hvilke straffe de kan få ved netop at dele de her billeder.